Hvad tror I, det handler om? Måske får vi forlænget juleferien frem til påske. Jeg kan mærke det. Ferien er hjemme. Kære venner, julen er aflyst. December, årets 12. måned, skal hermed være ligesom alle andre måneder. Jamen, det kan du da ikke. Det er skidt. Og kunne det da ikke bare snart blive januar? Ja. Det kan ikke være rigtigt, at hele julen er aflyst, fordi rektor får en skør idé. Lad nu de voksne ordne det. Du bliver søvnig. Du lytter kun til min stemme. Ej, nu skal du simpelthen tage dig sammen. Hvad skete der? Der må jo være sket noget frygteligt i hans fortid. 1897. Svaret ligger måske gemt der. Hvor længe har I to ikke været kærester? Vi er kærester. Den magiske tidsmaskine. 23. december 1897. Viborg. Hvad er det der? Og Ravnsborg, den er glemt. Det er et gammelt gods, men det er forladt og har været længe. Mit navn er Baron von Ravn. Her ser du. Der er det børnene, der bestemmer. I morgen skal vi røve julemandens kane. Hvad? Vil du stjæle? Nu skal jeg fandme det, der skal jeg. Alt hvad Kong Ravn gør han for sin egen skyld. Vi er nødt til at stoppe Kong Ravn.